Her ser vi en model af eten, som har 2 bindinger, som bliver til en alkener. Når der bliver sat flere etener sammen, bliver det til polyeten. Her kan du se en lang kæde af etener, som er blevet til polyeten. Her tilsætter vi 4 ml svovlsyre til et reagensglas, sammen med et par gram sand. Her tilsætter vi 1 ml etanol til reagensglasset med svovlsyre i. Så hælder vi bromvand i et nyt reagensglas. Her tilsætter vi en slange fra svovlsyren og etanol til bromvandet. Det her det er opstillingen. Så tænder vi for gassen. Senere valgte vi at fjerne træfoden, så varmen kunne komme direkte på reagensglasset. Så opvarmer vi blandingen med etanol og svovlsyre i. Den udviklede gas ledes ned gennem bromvandet. Og bromvandet begynder at boble. Så fjerner vi slangen fra bromvandet og sætter den sammen med en urinpose, og så samles resten af gassen i urinposen. Så kan man se, at urinposen langsomt udvider sig. Så tilføjer vi etanolgassen ned i en pose med en umoden banan og binder knude på. Vi lod bananen ligge i et par dage, og resultatet viste, at den banan, der var i posen, blev meget hurtigere blød og moden, end den, der ikke var i posen. Det er så det samme som, når vi får frugter fra udlandet, så plukker de dem også, når de er umodne, så de kan holde til at transporteres til Danmark. Her putter vi 2 teske svovlpulver i et reagensglas. Så opvarmer vi blandingen. Og svovlpulveret smelter. Så hælder vi det ned i noget vand. Så tager vi det op med nogle glaspinde, og så bliver det til en polymutation.